Hej alle sammen, og velkommen til en special serie, fordi jeg har fået et nyt skin. Eller jeg har fået et skin. Ja. Rimelig nice. Wow. Så er forsøgt at efterligne. Nå. Jeg har lovet, at vi skulle... Eller, det har bestemt, at vi skal springe noget TNT. Så hvorfor ikke? Jeg har forberedt mig. Overhovedet ikke forberedt mig. Nå. Jeg skal lige have noget finde en stive, eller hvad skal eller hvad skal man kalde det? Så, jeg skal ikke have gift. Nå, så bare finde en lens. Ja. Der skulle gerne være en herovre. Det skulle jeg i hvert fald mene. Der er den. Juppie! Nå, den skal vi så lige springe. Og nogen smed, som min lillebror altid siger. Tjek smedjen! Tjek smedjen! Nå. Hup. Så kommer man bare ved huset. Jeg har egentlig spurgt hende. Ja, TNT. Og de fleste landsbyboere, de siger nej tak til TNT. De opdager jo slet ikke, at der er TNT i deres hus. Det opdager de jo ikke. Nej, det gør de jo ikke. La. Ups. Men, nå. Jeg er ikke så god. Snap. Puha. Nå. Det var i hvert fald noget af huset, der lige blev invaderet. Så kan jeg gå ind, og så der... Jeg ved ikke helt rigtigt, hvordan man styrer sådan noget TNT, men jeg ved det bare, hvordan man antænder det. Så. Ej, det er simpelthen nemmere at gøre det inde i huset. Så jeg var sikker på, at vi får det ud med. Nå, vi ligger lige op her. På taget. Så. La. Nå, trollololol. TNT. I like it. Like a TNT.
hånden lige for en sikkerheds skyld. Så det skal heller ikke blive alt for kedeligt. Jeg regner med at snart lægge nogle Let's Play videoer ud. Der kunne jeg godt have brugt, men ikke nu. Kill you. Jeg håber, du får en ordentlig død. Det er den der film med præcis de der hus, jeg laver hele tiden. Sådan her. Der er en underlig idé om, hvis man ikke dækker vandet, så er det faktisk lidt nederen at se på. Der var vand over det hele. Det er slet ikke sjovt. Og hvis der var en smøg, så havde jeg ikke dækket det med TNT. Fordi så siger det kaboom. Så er det tid til brønden. Nej, jeg gider ikke at købe cookies. Hvad? Nå. Så har vi set. Nej, jeg gider ikke at købe din latterlige cookie. Nå. Skal vi ikke bare redoptere snart til springning? Og så det der er rester, det springer bare på et andet. Skal vi ikke sige det sådan? Eller hvad? Nå. Ja. Det gør vi. Så er det bare ikke at starte fra et sted. Okay. Wow. Antænd den. Han tændte den virkelig ikke. Nå, det var ikke så godt. Lag. Undskyld den drastiske hvad skal man sige, forandring af byen på få sekunder. Nå. Skal vi satse på, at de kan leve videre? Der, så skal jeg lige have et kort. Men jeg lige kan finde hjem. Let's Play kommer. What? Et eller andet den vej. Så vi må nok hellere lige skynde os lidt eller meget. Jamen, her kan vi godt lige se mig. Mit super size skin. Dum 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 dum.
Så er vi snart. Så. Jeg tror bare, vi stopper her. Med at lave et dørhus. Det mest rationelle hus, der findes i verden. Så dum. Det er et dørhus. Vi ses.